God formiddag. I dag er det så blevet den 17. december. Og vi har en luge heroppe. Så det er jo spændende at se, hvad der er i den. Det lakker mod enden her, det siger jeg hver dag i den her tid, ikke? Så fordi der bliver færre og færre luger i den her kalender. Den er rigtig fin. Der var nogle paljetter i. Hvide, flotte eller cremefarvede paljetter. Så vi ser, hvad jeg finder på med dem. Her i låge nummer 17 fik vi jo nogle paljetter. Altså paljetter er jo svært at lave et kort med som sådan, men nu finder vi på noget her. Det er jo mest brugt til pynt, vil jeg sige. De her paljetter fra Spellbinders, de udmærker sig ved, at der ikke er hul i den. Og det er jo altid rigtig rart. Jeg har indkaldt lidt hjælp fra låge nummer 11, hvor der er et tekststempel, hvor der står I'm here for you. Så der laver vi, og så laver jeg et hjerte her, som jeg beklæder med paljetterne. Og så skal vi lige have teksten på hernede, og den vil jeg gerne embosse i hvid. Jeg har lavet et lyserødt panel til vores hvide panel, så det bliver sådan lidt sødt, ikke? Og hernede, der vil jeg lige lave en embossing med noget hvid embossingpulver. Sådan. Det første jeg gør, det er, at jeg prøver lige at finde den her pulverheksen her, så jeg kan få statisk elektricitet ud af mit ark her, så jeg ikke får embossingpulver alle de steder, hvor jeg ikke vil have det. Og så har jeg fundet en Versa mark her til at stemple med, og en hvid embossingpulver. Og så skal jeg lige have fundet mit stempel hernede under. I'm here for you, den bruger vi. Ja. Den der kunne også være, vi gør et godt par. Den kunne vi også have brugt. Nu skal jeg lige passe på, at jeg har plads til mit hjerte her. Sådan. Der sætter jeg den. Og jeg bruger sådan noget Versamark, som jo egentlig er vandmærkestempel. Jeg gør det, jeg lægger den her, og så stempler jeg den vej her. Og så får jeg ligesom sådan et fedtet tryk der. Og der kommer jeg mit embossingpulver på. Sådan her. Så kan I se, så er der kommet embossingpulver på. Og det skal jeg lige have smeltet, fordi ellers så falder det jo af igen. Det her, det er sådan noget plastikgranulat, som sådan set bare smelter, når man varmer det. Og her har jeg min varmepistol til det. Jeg har den her Wow varmepistol, som bliver rigtig, rigtig varm. Og jeg kan rigtig godt lide at gøre det fra bagsiden, når det er sådan nogle tekster her. Sådan. Fordi så flyver pulveret ingen steder. Det bliver der, hvor det er. Og så er den her lavet så fin, som den kan være. Og så får vi sådan en fin lille tekst her på, ikke? Som er super godt. Skal jeg lige have den her over på mit. Og det var altså den fra låge nummer 11. Det er rigtig rart med sådan nogle små tekster her. Så den sætter jeg ind i min bog her igen på låge nummer 11. Sådan. Og så vil jeg gerne have den her beklædt med de her paljetter her. Jeg har fundet den her hjertedej. Jeg ved ikke, hvor den er fra. Men den er meget sød. Og så sætter jeg en masse paljetter herinde i. Og det gør jeg bare ved at tage dem hernede i min... Der er faktisk forskellige størrelser her i. Nu lægger jeg dem lige ud her, så jeg ligesom kan få fat i dem, jeg gerne vil.
Og så tager jeg min lille nuvolim her, og så starter jeg med at sætte paljetter på her. Sådan. Så. Og det speeder jeg op lige her om lidt. Fordi ellers så kommer det jo til at tage hele dagen. Så er vi ved at være færdige her. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan flytte lidt på nogle af dem. Der var en der. Så. Så synes jeg, at den her, den er meget fin. Og så lader jeg lige den tørre lidt. Og kommer tilbage, når vi er lige klar til at montere det. Så er vi klar til at montere det her i vores lille bog her. I kan se, at den kan slet ikke lukkes mere. Men det gør så ikke noget. Hellere det, end at den var helt flad, og det var sådan nogle kedelige ting, vi havde fået, ikke? Sådan. Så skal vi have nummer 17 her. Og jeg tager lige og monterer det bagpå her. Sådan. Sådan. Var den der. Og så har vi vores paljethjerte her. Og egentlig ville jeg jo nok sætte noget skum på, men som sagt, så er der altså ikke plads til skum og sådan noget her i vores bog mere. Den sætter jeg lige der. Sådan. Så har vi et super sødt kort her, synes jeg faktisk. Så kan man få bugt med en masse af sine paljetter. Ja? Og der er jo ikke nogen af os, der ikke har alt for mange paljetter, vel? Så jeg kan nu godt lide dem her, der ikke er huller i. Det er altid velkommen. Så sætter vi den her i. Og så prøver jeg på ikke at sætte den alt for skævt. Sådan. I'm here for you. Og så et lille hjerte her. Det var dag nummer 17. Vi ses i morgen til nummer 18.